Hej, og velkommen tilbage til Minecraft-mappet Diversity. Som jeg sagde i den sidste episode, så er jeg altså ikke hjemme i denne her uge, og det var jeg heller ikke i den sidste uge. Og det betyder, at denne her er faktisk optaget, inden den sidste episode er kommet ud for mig altså. Så jeg har ikke set jeres kommentar eller noget. Og det betyder så også, at vi kan ikke tage den branch, I stemte på sidste gang. Det er også derfor, jeg ikke nævnte det i den sidste episode. Det vi så gør i stedet, det er, at jeg har kigget på den, ikke den sidste episode, heller den forrige, men episoden før den. Fordi at der var der nemlig en anden plads, som ikke havde lige mange stemmer som den anden en. Og det blev altså Adventure. Så den tænker jeg, at vi tager i dag. Den har også fået en del stemmer de andre gange. Så der er den. Den skal vi altså spille i dag. Og der er egentlig ikke andet, jeg skal nævne. Vi tager bare den, fordi at, den sidste episode ikke er kommet ud for mig endnu. Og hvor er den henne? Tralalulalaj. Var den her henne? Ja, jeg synes nok, jeg kunne huske, at jeg havde set den. Adventure, vi skal have det orange. Sådan. Hvorfor har jeg mistet noget hunger? Det plejer jeg da ikke gøre. I don't know. Lad os bare hoppe ind. Se, hvad der sker. Der er noget tekst der, men det her, det burde jo så være en slags adventure map. Og det har jeg også spillet nogle af her på kanalen. Så ja. Det var bare lidt en anderledes ting, at vi prøver at spille sådan mere custom CTM map den her gang. Vi har en hel masse fisk, så måske vi skal have kogt nogle af dem, det ved jeg ikke. Lad os bare prøve at begynde her. Jeg ved ikke, om jeg må smadre noget, så lad os bare lade være med det. What? How did you just appear there? Jeg ved ikke, om der er virkelig meget tekst, for hvis der er det, så lader jeg nok være med at læse det. Jeg går bare hen for dem, så kan I læse det, hvis I vil. Ham der antæller fisk, det er jo fint, det der kan vi slet ikke læse. Okay. Det handler om, at de fanger fisk her uden for den her borg med et eller andet flag op på toppen. Okay. Er vi bare oppe i luften, eller hvad? Er vi det? Ja, okay. Ja, det er fint. Jeg ved ikke, om det er med, de overhovedet noget at sige. Jeg tror bare, vi springer over dem. Der er så mange af dem. Hvilken vej skal vi? Vi starter med at gå herind. Det tror jeg, det er vejen frem. Hvad siger de her to? The king has been waiting for your coming. Do you believe in the legend? Ja, det gør jeg. Jeg ved ikke, hvad det handler om, fordi jeg har ikke læst alle skiltene, men det er fint. Okay. And I always love you. You. Hvad gør du? Could the legend be true? Have you come from a distant land to claim the holy wool of Orangeocity? Lad os bare være med at prøve at udtale alt det her. And to the far west is the evil zombie lord. You must destroy him. Bring me his head, and I will take you to what you seek. Så vi skal ud og dræbe en zombie. Okay, så ved vi, hvad vi skal her. Throw the zombie, evil zombie king's head in this chest. Okay, så langt er vi slet ikke kommet. Ja. Så der er mange ting, vi skal igennem, og alt muligt svært halløj. Ja, super. Downstairs is a prison, but it's not open to visitors. Skal vi prøve at gå herop? Jeg tror lige, vi prøver. Så vi skal bare ud og dræbe ham der, så få en hoved med hjem. Ja, det burde ikke være så svært. En til sidste ting. Han fortæller en løgne. Okay, så vi skal bare tage hovedet med hjem tilbage. Ja. Lad os bare prøve at gå videre her. Jeg har taget en fiskestang med. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har taget den. Det her, det skal nok blive interessant. Det er lille adventure map i et CTM map. Super, super. Hvordan kan der være ingen, der kommer over den her lille sø? Okay, vi gør det. Det er da nemt at komme over, når man laver en lille luftboble. Wow. Jeg håber ikke, der er et eller andet, der sker nemlig. Wow, det gik da meget bedre, end det der skilt fortalte os. Lad os se, hvad har vi her? Jeg ved virkelig ikke, hvad der er galt med min hals. Den bare var træls de sidste par dage. Det har I måske bemærket i nogle af videoerne. Er himlen mørk herinde, eller hvad de skriver? Så der er heller ingen, der er kommet igennem denne her lille sølle skov. Wow. Endvind er man kun lige kommet hertil. Okay, jeg gad godt vide. Øj, den har mørk himmel. Fedest, hvad biome er vi så i? Vi er i sky. Nå, end biome, halløj. Ja, det giver mening. Lad os prøve at gå videre her. Så, det gik meget mere smertefuldt. Var meget mindre smertefuldt, end en skilt sagde endnu en gang. Den her, den kan jeg se, den bliver svær at gå over. Lad os prøve at se.
The Wickedy Bridge of Tower. Lad os bare lade være med at sige alle de her ting. Hi, I'm the sign maker. Now you know who did them. Okay. Jamen, det er jo fint. Så har vi en zombie herover. Wow. Lad os bare prøve at fortsætte. Vi er allerede herhen, så skal vi kæmpe mod en zombie. Og whoopty, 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 så vi klarer det. Yay. Jeg ved ikke, om jeg skal læse alle de her skilt. Lad os bare hoppe videre. Det her, det er den onde. Han har en borg, og han fortæller os løgne. Det skal vi være klar over. Ham her, han vil sikkert have hovedet fra den anden. Yes, okay. Det er fint. Ja, nu fortæller han også et eller andet. Skal vi så vælge, hvad for en vi tror på, eller hvad? Evil King Steve. Hvad var det for en piston, jeg hørte? Piston? Okay. Mhm. Hvad har han heroppe på toppen? Han er en eller anden legende. Okay. Jeg prøver at følge med så godt som muligt her. Han har en masse zombievenner heroppe. Okay, hvad vi er not zombies at all. The king cursed us with the holy wool's power to make us appear as such, so no one would trust us. Ja, ja. Er det så løgn, eller er det ikke? Det er vel det, vi skal finde ud af, eller hvad? Underground passageway. Så prøver vi at gå tilbage igen. Det er da også bare dejligt, at der så ikke er nogen rigtig svære ting, forhindringer, vi skal forbi her. Wow, den her, den er interessant. Det vil jeg give den. I hvert fald i forhold til mange af de andre. Det er en af de her, ligesom Escape, hvor der er noget specielt over dem. På en eller anden måde. Hov, det gjorde faktisk ondt. Au, au, hej igen. Lad os bare prøve at fortsætte her. Dyt, dyt, dyt. Og nu snyder jeg voldsomt meget. Jeg hopper udenom, fordi at, det har de ikke tænkt på. Og det er jo helt fint. Jeg har ikke læst, hvad der står på det der skilt over min hyt, som jeg kan se, der er. Lad os lige hurtigt gå hen og læse, hvad der står der. Hvad står der der? Ye old fishing shit. Yay. Super. Okay, hvad skal vi nu gøre ind ved kongen? Bring me his head. Hvordan det? Hvad er det helt præcist, jeg skal gøre her? Hvad? Ham han siger bare, seriously, I'm no zombie. Hvad skal vi så? ham den anden, han siger ting. Ham han siger ting. Her er noget. Potatoes. Dy. Hvad hvis vi smider sådan ind i denne her chest? I want the king's head. Hvad har vi så herover? Coward. Okay, hvad hvis vi smider en fisk i? Dem havde vi også nogle af. Jeg tog bare ikke nogen med, for så smart er jeg. Hvad sker der, når vi gør sådan der? Okay. Hvad så? Hvad har han herinde? Kage, alt muligt fedt. Fedt. Nej, han gad ikke tage imod kagen. Hvordan kan han være så ond? Måske har jeg misset noget heroppe. Der er sikkert et eller andet ting. Bu. Tak. Så har vi en bue. Der er så mange af de her hoveder, jeg sikkert burde genkende, men det gør jeg ikke, fordi sådan er jeg. Ting. Ja. Fedt. Sådan. Så har vi noget armor og lidt forskelligt. Okay. Øj, hvad står der her? Ja. Han har offeret os de her våben. Super, det skulle I sikkert have lagt mærke til før. Lad os se. Kan vi? Nej. Bring me his head. Jamen, han vil også have dit hoved. Du er Steve. Øj, vent, kære. Jeg kan jo bare smadre det. Jeg er genial. Jeg er meget stærkere end før, og nu kommer jeg tilbage med kongens hoved. Jeg ved ikke, om jeg har taget det rigtige valg her, om jeg skulle have smadret zombiens hoved i stedet. Men lad os da bare prøve at smide det i den her chest. Whoopsi. Ah, thank you for trusting me. you'll find the hidden passage open below the thing. Halløj. Wickedy Bridge of Tower. Det er den her ude. Det ved jeg. Men jeg vil også lige hurtigt tjekke igennem, om der er noget herinde, jeg har misset.
Okay. Hvad har de heroppe ovenpå? Har de bedre ting til mig? Eller... de bliver interessant at se. Der står også bare en masse zombier. Hvad står der her? Øj, gold swords. Ja, ja, dem tager vi. Og det var hans kusine, det vil sige en zombie pigman. Men hvis det er hans kusine, er de så også blevet forbandet? Eller er det fordi, de er rigtige zombier? Creepy. Ja, lad os bare prøve at hoppe ned og finde det her sted. Og så ser jeg komme videre. Jeg føler lidt, det tager alt for lang tid. Her var det. Super. Kunne vi også gå ned her før, eller hvad? Det kunne vi muligvis. Ja, okay. Masse zombier, jeg ikke gider læse, hvad de fortæller. Fint nok, vi fortsætter videre. Nu kan vi se det her igen, fordi det ikke loader. Yay. Han hedder Creepers, okay. Ladders, yay. Så kan vi ikke komme op af. Der er TNT og Creepers, og det er dem, han hader. Ja, okay. Hvad skal du til at hoppe derned? Vi kan ikke smadre det. Okay. Lad os bare prøve at bygge os op, I guess. Jeg ved ikke, om vi må placere sådan her, hvad vi skal bruge dem til. Det ved jeg ikke. Der kan vi selvfølgelig ikke komme op. Øj, det kunne jeg heller ikke klare det der. Kan jeg ikke sætte en sti der? Sådan. Stille og roligt, vi kan godt. Roligt. Hvordan kommer vi derop? Sådan der, og så sådan der, og så sådan der, og sådan der, og så sådan der. Og ikke sådan. Oh god, gør jeg det her helt forkert? Det tror jeg gør. Nej. Parkour. Det er lige mig, når man selv skal lave sådan en parkour challenge. Sådan her. Fedt. Super, I kan ikke se en skid, men det er fint nok. Der er foregår alligevel ikke så meget. Der er lever her. Og så åbner det døren. Yay. For those worthy enough who seek orange træ, impossible ting. Ja. Okay. Lad os se, hvad har vi hernede. Nu skal vi igennem den her avancerede mur. Og nu skal vi over det her ild. Og nu skal vi klatre op ad den lange stige. Ja, præcis. Okay. Og så skal vi have det mega store orange uld. Nej, hvor fedt. Den kan jeg virkelig godt lide, den her branch. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det er slut, men sikkert. Vi skal lige se, at vi ikke misser noget herinde. Jeg tror ikke, vi gør. Lad os prøve at trykke. Yay, vi har allerede klaret det. Den kunne jeg rigtig godt lide. Den var virkelig sjov. Vi skal lige have det i, så vi kan se det her ske. Det er altid spændende. Yay. Den var virkelig sjov. Den kunne jeg rigtig godt lide. Så ja, den var rigtig sjov. Nu har vi kun 3 tilbage. Og så er det egentlig bare om at skrive, hvad for en synes, jeg skal tage næste gang. Skal tage trivia, puzzle eller boss battle. Boss battle skal måske tages til sidst. Det er, jeg ved jeg ikke helt. Men ja, I må gerne skrive, hvad for en I synes, jeg skal tage næste episode. Yes. Det var egentlig alt for den her episode. Den var virkelig sjov, den der. Jeg er som sagt ikke hjemme lige pt. Og endnu en gang, jamen hvis der kommer snapshots, jeg kan ikke lave overviews over dem. Og hvad der nu ellers er. Men det bliver nok bare bugfix snapshots, der vil komme. Jeg ved heller ikke helt, hvornår jeg lægger den her video ud. Så det kan være, at det allerede er kommet. I don't know. I hvert fald, tusind tak, fordi I gav sig med. Husk at smide like, hvis I kunne lide min video. Og tag subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Ellers, så håber jeg bare, at I vil se med i min næste video. Kan I have det godt. Hej hej.